Hej, mit navn er Sten Michael Eriksen. Jeg er administrerende direktør i virksomheden Nordea Liv og Pension. Og vi stopper lige her. Laver bokseren, kom. I Nordea Liv og Pension har vi siden 2009, det er 5 år efterhånden, arbejdet med sund hverdag og sunde initiativer. Det program har hjulpet til at skabe medarbejdere med et fantastisk højt energiniveau, fantastisk engagement og et enormt gå-på-mod. Og vi ved nu, at selv små initiativer kan gøre en kæmpe forskel. Tempoet det bestemmer I, men det skal være sådan, så I kan mærke, at I kommer ned og får fat i lårene. Derfor er vi 4 virksomheder og organisationer, som i år kårer Danmarks sundeste idé i den form, at vi har indstiftet en pris, som vi kalder Initiativprisen. De 4 virksomheder og organisationer er Nordea Liv Pension, det er Dansk Erhverv, det er Dansk Firmaidrætsforbund og det er Sundhedsdoktor. De initiativer, som vi leder efter, behøves ikke være nogle initiativer, som har en bestemt form, et bestemt format. Blot det er kreativt, blot det er nytænkende. Det kan eksempelvis være en måde at kommunikere nogle ting på, eller en hvilken som helst kreativ iscenesættelse af et initiativ, som befordrer en sundere arbejdsplads og en sundere hverdag. Din virksomhed behøves ikke nødvendigvis være Danmarks sundeste virksomhed. Men det vi leder efter, og det der er afgørende, det er, at initiativet er kreativt, nytænkende, måske kan bruges af andre virksomheder end hos jer selv, og ikke mindst at I har viljen og evnen til at gøre en forskel.